hedder Johanne. Og jeg hedder Aske. Vi har en nattehund, som på latin hedder Stris og Luco. Nattehunden spiser mus, firben, insekter og alt muligt andet. Nattehunden bor i huler, der i for eksempel løvtræer i løvskove. Nattehunden siger en når nattehunden for unge er den meget aggressiv. Og her har vi så nattehunden. Ja, den er meget blevet hovedet. Også meget flotte fjer, sådan brunlige, ja, meget brunlige nuancer. Ja, så kan den gemme sig.